Så vil jeg ikke share. Tag mere på det. Det er bare så, har vi delt chat. Ja. Det skulle jeg ikke. Ja. Let's rock and roll, shall we? Ikke? Sorry. Wow, baby. It's fine. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it. Let's do it. Do it. Let's do it. Please en god time. Det kunne være lækkert. Yeah. Skal du så tidligere op i morgen? Jo. Skød. Jo. Yes, en heavy. Fuck, jeg elsker heavy. No, shit, man. Playful Pioneer. Jamen, super. Det er så fint. Skal vi se, hvordan det ser ud. Light, medium, mass, medium. Så rykker vi AK. Heavy main, altså. Lille hvid APG. Hæ? Nej, en hvid APG. Så han gamer det her. Okay, ja. Fedt. Flying Frog. Han har playplayen. Let's do it. Yes, sir. Our contestants will need to use every sense to outsmart their opponents. Contestants may need to reach for the sky to find Get up. stations, all while staying nimble enough Ja, wait up. to other objectives on the move. We call it up, down, left, right. Han er What is being unlocked by the socialites? der var nogen nede under. It's official. The teams have signed into the match. We've got our first elimination of the match. Gå ned. To the occasion. Ja. Jeg går med teammate over på den Ja. side. Ja, nice. Vi der. Ja. Fucking what a shot. Bro, jeg kan ikke ramme ham der. Det er vi død. Nice. Bro, jeg sidder bare bro af en skud. Ja, det selv Vi har nu. opdateret det. Ja. Ja. Jeg er også opdateret nu, når det er, du ligesom... Der er nogen. Ja, Ja, de kommer på jer. Hell no. Hernede, nede ved ham midten. Han er et medium. Fik ham. Jeg bliver slammet af en hammer. De er alle sammen nu. Han bliver ristet. Kommer også orange. Oh shit. Jeg ved ikke, hvor han var, det fik han. Ja. Jeg kan ikke gøre noget ved den her. Det er man noget snak. Hvor er de? Jeg ved ikke noget. Men her. Så. Ja. Orange heavy. Der bliver nakket, ikke? Eller også var det en... Der er en, der blev nakket. Og bare det ned her. Orange her. Fik ham. Orange wipe. Det smadrer den her. Så var jeg der. Ja.
lille hold var her sidst. Ja. Jeg er optaget. Ja, de er under. Der er en heavy her. Shit, man. Bro, jeg er winchclaw. Okay, han kan stadigvæk med mig. Hyggeligt. Jeg sagde med long reach. Helt vildt. Adrian. Herovre. Ja. Hvad så? Der er et. Der kommer flere. Light it. Bro. Jeg ved ikke noget. Noget med mig, altså. Der er et. Lige ude for til højre. Shit. Ja. Hvor fuck? Han er væk. Han er ikke et. Jeg fik en med min nade. What the fuck? Så ikke engang. Swooped up a cash box. We're halfway through now. The anticipation. Den. Jeg synes, det siger, han er egentlig udmærket af aim. Altså. Nej, bro! Han sidder og prøver. Ja, en af nægsvine. Sådan, det er lidt. Gay-svin. Ja, jeg laver en video. Ja, fair. Han slår ikke mig. Dome, din maskine. Maskine-dome. Det tager så lang tid, det her. Du kan godt lige snatte mig, eller bare rest mig. Ja, det gør jeg. Og de er på kasse, vi skal op af. Bare ud og hjælpe med en. Jeg healer lige. Han er død. Det er det. Jeg er henne ved heavy. Ja, er han ikke op? Jeg ved ikke, hvor han er nemlig. Jo, der er en op. Han er helt derovre. Det er også der, vi skal over, er det ikke? Jo. Kan jeg med? Shit. Ja, jeg er lige bag dig. Ja. Det var fint det der. Nej. Så var jeg nået. Jeg fik at tage den. Jeg kommer lige op. Shit, mand. Der er 2 heroppe. 1 HP på en medium. På ham med hat på, med hjelm. Ham med hjelm der. Lige præcis. Sådan. Fuck, nej, jeg har en. Ja. Jeg kan ikke. Yeah, several minds are better than one. Det er også ingenting her. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Hej. Jeg står ikke her. Han er død. Deroppe ned. Den bliver gravity Q. Den sidste her. Ja. Han er et. Han er død. Der er en light mere. Han er nok lige spændt. Jeg havde den ikke. Jeg hopper bare derover nemlig. Ja. Stop fighter, altså. Er der nogen der med? Ja. Den heavy, han er et. Okay, jeg misser ham alle gange. Ej, hvor hyggeligt. Så der var lige ordentligt, om jeg misser ham bare. Så tager vi bare kan tage ud her. Setback for the powerhouses. They're down again. Kom her. Det behøves ikke smide i. Faktisk. Ja. Jeg går bare der så kan. Here we are, down to the final Jeg har 30 sekunder. Vi er bare stille. Ja, Stop med den. jeg ved bare, der er nogen, der er en pink der deroppe, og jeg ved ikke, om de tænker over det. Bro, hvor kom de fra? Hvor er din idé ærgerligt. Det går. Det kan nok overleves. De kom bare ud af ingenting. Ja. Det bliver udmærket det her. Lige for bis. First date. Great. God fest, det kan man sige. Ja, succesfuld.
this was going. Fortune Stadium. Our sponsors have gone all out to make sure our viewers are in for a real treat. All right, the Vogues, Luigi. Bold. the Steamrollers, and finally, the Overdogs. And they are off. Og alle dørte sådan en god mate, vi havde. Ja. I hope our contestants aren't scared of the dark as it's nighttime in the arena with reduced visibility. Boom! We've got our standard default arena lined up today, folks. But I'm pretty sure we'll see some exceptional Nice. Han døde. Heavy suicide. Syelse. Og de rissede. Ja, der. Han er 1. Han er 1. Han er for mig. Nej, jeg hoppede ellers op. Han hopper ned. Ja, det er fint. Kommer derover. Ja, jeg rører også. Jeg er død. Instant. Jeg kan ikke nå noget. Jeg har... Undskyld, hvad laver Leiden? Han DC'et eller sådan noget? Det er sådan lidt ærgerligt. Det er jo fucking noget. Vi er umuligt at vinde nu. Eller meget not likely. Men vi kan spille dem godt, så det er bare rent third parties. Så er der over os. Nogen der skyder der, og er der ikke? Jo, der. Kom. Går vi op high. Ja, jeg ved ikke. Den er lille der død. Jeg vender her bagved. Jeg ser orange også. To lille der død. Gå til orange. Han død. På mig. Jeg rører ned. Ja, jeg kommer her ned. Kommer en orange over os. Han er hoppet helt ned. Han er død. Orange wipe. Shit, jeg er død. Bare tag den. Nå. Men alle er ikke i live stadigvæk. Blev det ikke teamret eller Jeg sidder hvad? fast. Okay. Kom ind. Shit. Hvordan fanden blev de healet så hurtigt? Der var jo en, der ikke nåede døde. Ja, men hvordan fanden er de... Han ridsede alle sammen. Det er sygt. Og en medium. Er det ikke? Garanteret, jo. Her på mig. Okay, det kan jeg ikke lide. Jeg går under her. Shit, man. Eller der. Light. Okay, man. Hvorfor er det mig, han rammer? Ja, vi er åbne, så skal vi væk med det samme, jo. Men det er også gode penge. Ja. Jeg står under. Ja, altså. Ja. De har fået den ned. Ja. Men de går nok over til det her. Vores mate er back. Shit. Slay. Skal vi gå ned efter ham, eller? Eller lige lidt. Hvad skal det, hvis jeg åbner her? Så noget. Kan jeg hoppe ned? Tilbage til at hoppe ned? Ja, så er det ind. Sådan. De er nede. Ja, de kommer her. Hvor der er? Ja. En low. Jeg er nede. En død. Ja, nice. Ja, vi er nede, og der er en, der er ude at tage. Jeg står for Sådan.
Men jeg er nede lige her. Lige til at kaste i. Bare stå heroppe stadigvæk. Okay, ja. Jeg går lige helt op. Hav. Ja, jeg vil gerne spille bag eller noget. Oh, shit, ja. Yeah. Jeg er henne ved live. Ja. Jeg kan komme der. Det hele er i stykker. For mig, han er en ud. Jeg falder ned. Kom op. Midt op den en igen. Der blev restet. En af blev restet. Han er en med mig. Au, bitch. Ah, der er en heavy på mig. Nice. Den lige er han. Oh. Nu er jeg lige glad. Jeg redder ham. Der er en pyroman lige bag mig. Jeg havde ikke set. Bare lidt ekstra support, skulle jeg have. Åh. Den her bygning er skov. Ja. De har lysrummet i øjnene. Imagine dog. De kommer sikkert herom bagfra. Det tror jeg de er kommet Ja, det gør de. Det gør de. Ja, det er de. Ja. Dropper en. Gør jeg ikke. Herovre. Droppet. Hello. Der tog han inden mig. Ja. Ja, vi har ramt ham sådan for, jeg ved ikke hvor meget. Og så dræb dem. God ting. I better shut them down. Yeah. I know. Der kommer nogen her nemlig. Stunner. De kan ikke bruge abilities. Åh, shit. Okay, og ham der, han kan. Heavy one. Han død. På mig. Ja. Ja, på mig. Jeg kan ikke hoppe op her. Bro, jeg kan jo ikke hoppe op der. Den er der. Okay. One. Okay. Kigger bare her og her. Der er nogen hernede. Det er orange. Ja, det er den her. På mig. Han er død. Medium. Ingen quick raises. Bare løg med ham. Og de kommer her. Light død. Og løg herunder. Jeg dropper et lager. Han er hernede. Han kommer op. Shit mig. Jeg tror lige det var ham, men det var bare debris. Sådan. Det var et fedt outfit. Ja. Og man begynder også bare at lege ballerina, altså.
Fuck, han er igennem godt. Ja, den er det. Nu skal jeg bare dimette den, hvis det er. Ja. Er der flere, der kommer? Var det med den? Ja. Nej, den er oppe. En light død. For mig. Ja. Næste. Okay. Nej, han er et. Midt om mig. Han er et. Fik ham. Okay. Hvor er det, Tori? Pas på den der. Bare ved den her. Yes, sir. Der er nogen her. God high ground, man kan have. Ja. Fik. Hvad? Okay, jeg fik ham ikke. Shit, jeg tror han lå derude. Okay. Nå, den må det så ikke have så meget af. Nej. Ah. Nå. Jeg har allerede sat op her. Holy shit. Skal vi bare der? Oh, okay. Jeg tænkte third party, men det kan godt gå til det. Fordi med third party, så kan vi få sådan, hvad hedder det, en bedre vinkel på nogen, som allerede slås. Her, de her, de sidder rigtig komfortabelt, kan jeg fortælle dig. Jeg er nødt til at droppe den. Jeg dropper den. Og der er en herinde. Der er dobbelt. Dobbelt igen. Okay. Au. Jeg sidder fast i det her. Okay. Dropper igen. Hold mig for siden højre. Åh, shit. Det var really blot. Ja, jeg vidste, jeg ved, ja. Ja. Ja, jeg tror, det er smartere at tage dem, der er hvor man third party er. Så selvom den er ikke. Og der kommer nogen nu. Oh, bro, jeg dør. Bro, der skal skyde ham, men det var jo virkelig dårligt. Kan du jump op? Men jump i. Så ser jeg nemlig over. Du får den lige igen. Kom on, fucking sip. Jeg tager lige med den hurtigt, og så kommer jeg over med det samme. Jeg synes, jeg hører nogen her, som ikke bare er os. Ja. Kom on. Det er nu sygt. Ja. Fik en. Ja, nice. Vi har fået to. Der er en tør der, nemlig. Der er en på mig. På mig sidst. Han er halv. Ja. Han er halv. Han kom ned til mig. Og han er ovenover. Ja, men jeg kan ikke dræbe ham. Jeg kan ikke se ham, eller gøre noget. Shit bro, det var fandme funky lonky. Ja. Jeg kigger bare. Der er noget synligt her til det. Ja. Der var jeg igen. Det var helt shot ind. Jamen tak. Jeg kan ikke se ham, eller ramme ham.
Nej, det er faktisk noget det. Every second matters now. Ej, det er outrageous. The steamrollers are now shifting into a higher gear. Great move there by the steamrollers, stealing that cash out. Ja. Hold mig. Fra højre side, højre side. Og fra. Det var synd. Han. Ja. Sådan, mand! Fuck, det var heldigt. Jeg blev usynlig. Ej, det var godt lege den. Second final. Okay, folks, it's the big show. It's what we've all been waiting for. It's the final round. Now, the steamrollers up against the overdogs. It's time to bring the heat. And we're back. For our final round, the first team to reach 50,000 in cash will be victorious. What do you think, Scotty? Skal vi op? Ja. I think that you stole my thunder and announced the game rules for me. Så jeg var bare hurtigt. Jeg er nede. Men de er alle sammen hernede. Kommer ned her bag dem. Hvor er business? Op bag dig. Og Der er en line lige bag dig. The steamrollers are unlocking Vault 1. Kom, jeg har den længe. det misser alt. Og jeg er død. Ja. Han er under trapperen. Our teams have made their presence known as Nice. Åh, bro, jeg kan godt høre dig. Du er sygt gay. busy Ja, jeg gik ikke. Ja, jeg kan ikke gøre noget lige nu. Vi skal bare tilbage. Han er død. Ja, kom her, kom her, kom her. Lige alt. Nej, han hopper over det. Den er død. Han er low. Jeg kan ikke stave. Bro, nej, nej, nej. Ja, tak, tag den. Sådan. Fuck, man, han var low nemlig. Ja, gutten, han hopper lige over mit sidste skud, men det er already gjort. Cash out snatch, just like that. Didn't see that steal coming, Scotty. For contestant, what an adrenaline rush. Jeg hopper bare ud her, fordi føler om line, han kan ikke plukke os, når det er. Det viste mig noget holy shit, det er ikke altid. Han viste mig noget lige foran øjnene på mig. Nice. Jeg blev droppet lidt. Han har line. Fik en. Sådan. Bro, jeg sidder bare og ruller rundt, mand. Ja, den har vi fået, den der. Okay, her. Han ramte en del. Light død. Åh, shit, jeg dør. Ja, han har ramt 100. Push, send. Det har jeg lige set. Ja, vi går til her. Nå, okay, okay, ja, så siger I ikke noget. Jeg ved ikke noget. Jeg er røgnet. Ja, jeg er på ham. Han er low. Jeg vil lov at blive droppet med. Yep. Smadret søberen. Nej, jeg er altså også en tur. Det her. Det var det. Åh, jeg kan ikke. Ja, åh, shit.
to op på mig. 2 heavy. Ja, whack shit, den er ikke. Ja, den er. We've got the overdogs returning to the arena. Jeg sætter helt op. Det her er alle. Han får en godmorgen med. Men han er ned. Jeg hopper også lidt ned. Og lighten er her. Fuck, jeg kan ikke gøre noget. Han er ikke. Han er død. Nice. Jeg hopper helt ud. Ja, jeg kan ikke dukke mig. Jeg kan legit ikke dukke mig, fordi jeg er på vej ned, og jeg kan ikke dukke mig der. Fuck, hvor whack. Han bliver nok reset. Ja, han er blevet reset. Nej, den har vi ikke, den der. Ja. Det er vi døde. Det er mig, ja. Jeg bliver skudt af alle. Super heavy den der. Ja. Bro, han har ramt en del. Han timer mig bare. Fuck. The steamrollers are unrolling vault 3. Ja. Fuck spotted de mig der. Holy shit. Kom meget hurtigt muligt. Bare hold jer liv så meget. Forsøger. Ja. Okay. Jeg er død. Ja. Heavy help. En af dem. Fik lighten. Heavy her. Jeg er på dig. Lige på den. Sådan. The steamrollers are back in the arena, folks. I feel the tables turning. Overdogs should stay alert. Cash out started by our leading team, the overdogs. If they maintain control, they'll be... Nu skal vi spille den her. Ja, jeg er ikke med for det sådan noget. Måske. Her ved siden af. De er her. Ja. Shit på mig. Jeg skal heales. Shit. Kommer nu helt dig? De kommer fra siden nu. Jeg blev ikke lige på. Yes, jeg kan ikke gøre det. Okay, fair. Hvem er det? Ja, I var gået langt ud. Men jeg ser jo, skal vi ikke stå her og spille den, og så bliver vi stående eller? Jo, og da du sagde det, der var du herinde. Sådan derinde. Nej, der står jeg der, hvor vi var. Og der er nogen op, så vi skal i hvert fald op. Okay, jeg har et sygt godt defense. Skud bare nye. Han er lav. En død. Nice. Jeg går ned. Død. 2 døde. Ja. Eller en, jeg kan tage. Jeg tager. Sådan. Oh my god. Det var panik. Jeg kunne se ham i halv 2. Congratulations to the overdogs on winning the final round. We lose.